Glædeligt goddag alle sammen. Velkommen eller velkommen tilbage til min kanal. Mit navn det er Emmy, men her på YouTube der går jeg under navnet Trendnik, og i dag der skal vi spille en Roblox Tycoon, der hedder Pet Salon. Og der står hernede, hej Trendnik, velkommen til min Pet Salon. Pet, det betyder selvfølgelig kæledyr. Lad os få dig op til speed, altså lad os gøre sådan klar, så vi ved, hvad der skal foregå. Først så har vi brug for nogle gæster eller nogle kunder og deres kæledyr, så lad os åbne vores salon. Sådan der, vores salon er åben. Folk kan komme herind. Og de er her, vores første kunder. Guide dem hen til vaskestationen og interagere med dem. Okay, så vi tager dig. Perfekt. Nu skal vi vente for, at kæledyret skal vælge en station, og den valgte simpelthen her, så vi skal interagere her, og så vasker vi den simpelthen. Vi klarer det så godt. Vent til, at kæledyret er ordentligt rent. Perfekt. Vi venter. Det går lige så langsomt, men vi venter. Er det et æren, den har? Jamen, det kan man jo også have. Okay. Et hvert rent kæledyr har brug for at blive stylet, så nu skal vi simpelthen have den hen til stylingstationen. Så vi klikker der, og du skal herop, du, min lille ven. Og perfekt, lad os være tålmodige, og lad os sørge for, at de bliver glade og rene. Så lad os tage denne her. Og okay, alle har æren åbenbart. Du hopper derop, perfekt. Og så kan du lige blive vasket, og så kan vi hjælpe dig. Sådan der, vi har hjulpet vores første kunde. Sådan der, så har vi simpelthen fået nogle penge, og så bliver vi lige vist hen til et shoppingcenter herhen. Wow, hvor vi kan købe nogle forskellige ting. Vi kan opgradere og købe dekorationer og meget andet. Vi kan simpelthen også hyre en til at hjælpe os. Oh my god, hvor mange penge har vi? Det kan jeg ikke se. Jeg tror, vi er en assistent her. Og tillykke med din hjælpende hånd. Held og lykke. Perfekt. Okay, vi har 170. Super godt. Jeg tror lige, vi hjælper dig. Jeg ved ikke, hvad den her assistent kan, om det bare er hertil. Sådan der. Går du derop? Kan assistenten gøre det? Eller assistenten tager imod de nye kunder, og nu kommer der simpelthen en kanin. Nej, hvor fint. Sådan der. Så det kan du gøre. Lad os lige købe... Åh, den der skal lige væk. Lad os købe noget mere staff her, så vi har Vector. Jeg tror også, vi vil have Ayla, fordi så har vi en til hver. Vi har en til her, og vi har en til her. Og nu kommer ham her simpelthen og henter sit kæledyr, og han betaler os 160. Det vil sige, at vi nok har råd til... Ej, vi har faktisk ikke råd til flere. Okay, perfekt. Så lige nu er der ikke så meget andet at gøre end at vente, tror jeg. Fordi ja, nu klarer de ligesom ærterne, og du henter ham der. Så faktisk skal vi bare stå og vente lidt og... Ej, en lille gris! Nå, hvor er du sød! Ved du hvad, vi kan godt lige klikke der for dig. Nej, hvor er den cute, den lille gris der. Mega cute. Lad os lige prøve at gå herud og... Goddag, goddag. Lad os prøve at se, hvad gemmer der sig her. Okay, hvad står der her? Vi har to kunder. Vi har hjulpet tre nu. Perfekt. Jamen, jeg tror godt, vi kan klare, at de ligesom klarer den selv. Så lad os prøve at tage hen. Hvor var det, vi kunne shoppe? Er det helt dernede? Har vi virkelig fået den, der er allerlængst væk? Hey, Sof, hun er herinde. Åh, hun forsvandt så. Hun har også hyret Ayla. Jeg ved simpelthen ikke, hvorfor at vi skal bo så langt væk fra denne her. Men det er vel okay. Åh, det er dyrt. Okay, hvad? 5.000? Jeg tror, vi starter hernede. Så vi kan købe en til, hvis det er det, vi vil. Eller vi kan opgradere den for rimelig mange penge. Og hvad har vi herovre? Sådan en lysekrone. Og hvad har vi her til at bade dem i? Og gulv. Okay, vil vi have noget andet gulv? Jeg tror, vi vil have denne her. Den vil vi gerne have. Hvor mange? Alle sammen? Ej, så vil vi ikke. Jeg troede, man købte den, og så havde man det til hele salonen. Der er også snacks og sådan noget her. Det ved jeg ikke. Jeg tror måske, hvis vi har råd 150, hvor mange vil vi købe? Bare en. Sådan der. Og hvad koster den her over? Også 150. Så vi skal bare lige vente på, at de har hjulpet én kunde til. Sådan der. Det havde de der. Vi køber bare en af dem der. Og så løber vi lige hele vejen tilbage igen. Helt derover til, hvor vi bor. Der er rimelig langt. Oh my god. Se lige de søde små ænder, der er hernede. Mega cute. Nå, hvor er det, vi bor? Vi bor herover. Det her, det er os. Wow. Sådan, vi faldt lige ned. Vi har ikke noget ekstra bonus. Hvad lavede du ind hos mig, Sof? Hvad havde du gang i her? Nå, hvordan placerer vi? Eller har vi opgraderet dem? Er de blevet bedre end før? Jeg synes bare, vi havde købt... Ja, du kan godt gå derover. Jeg synes, vi havde købt ekstra... Men jeg ved det faktisk ikke. En eksotisk en. Sejt nok. Okay, kan vi købe flere staff? Altså, ikke at vi sådan decideret rigtig har brug for det. Fordi, altså, vi har kun to borde.
Jeg tror måske lige, vi er blevet givet en ulv. Jeg er ikke helt sikker. Ved ikke helt, hvor den er kommet fra, men vi har den. Så tak til veninden, der gav mig den. Den er jeg rimelig glad for, men hvordan får vi flere herind end bare det her? Fordi jeg tror, vi opgraderede dem. Jeg tror ikke, at vi købte flere. Oh my god. Så kommer lige en løve her. Hvor vildt. Okay, vi vasker dig. Ja, Victor, vi kan godt arbejde selv også. Vi har rimelig mange penge, så vi kunne godt købe den her nu. Vi køber Steve. Nu har vi en til. Altså, jeg ved ikke, hvad vi skal bruge dem til, fordi vi har kun én pet station. Wow! Level up, så vi har fået Sarah, Sam, Patrick og Gareth. Okay, men jeg vil gerne have flere vaskestationer og flere kunder. Åh, prøv lige at vente her. Prøv at se her. Furniture. Ja, prøv at se. Hvordan drejer jeg den? Rotate. Sådan der. Se, så havde vi ikke bare opdateret dem. Vi købte faktisk en til... Hvor skal vi have den her henne? Hvor skal vi have den? Jeg vil gerne have den til at stå nogenlunde sammen med her, men det virker som om, at okay, der skal være plads. Så sådan her. Perfekt. Og så tror jeg, kan vi flytte den her? Kan vi... Vent, den fulgte bare efter mig. Måske var det slet ikke min. Ej, jeg troede lige, at vi havde fået en hund, eller en rev, en ulv, hvad det nu end var. Så fulgte den bare efter mig, fordi vi havde klikket på den, når vi skulle føre den herover. Jeg vil godt lige have haft en hvid chili nød, men hvordan ændrer jeg det her? Kan vi sige remove? Sådan der, perfekt. Og så placerer vi den sådan mere, ved jeg ikke, kan vi lige kigge op fra og så sige der? Sådan der, perfekt. Kan vi lukke det her ned igen? Sådan der. Så hjælper vi lige dig. Nu går det simpelthen bare mega godt i butikken. Prøv lige at se, vi har mega mange penge, så jeg tror, vi køber lige Patrick. Fordi så har vi en til hver af dem her. Og så tror jeg simpelthen, at vi lige sparer op. Jeg har fundet ud af, at man gør sådan her. To the shop! Ja, så lige meget, hvor langt væk vi bor. Men jeg tænker, at vi sparer op til nogle af de nye ting her. Den her har vi næsten råd til. Og den her har vi næsten råd til. Ikke næsten råd til begge to, men vi har rimelig meget råd til en af dem lige om et øjeblik. Og præcis, så kan man sige til to the salon! Ja, mand. Sådan der. Ja, værsgo, jeg tager imod den her. Så tager vi lige, kan vi tage dig, eller får den allerede hjælp? Måske får den allerede hjælp, der bare ikke... Jo, der er plads. Nå, de klarer det. Det går så godt, det her. Lad os bare vente på, at vi har fået nogle flere penge. Okay, nu har vi faktisk sådan set rimelig mange penge, så lad os lige tage hen til shoppen. Vi har ikke råd til begge to, men vi har da råd til en af dem. Og resten tror jeg simpelthen bare pynt. Jeg tror ikke, det gør så meget andet. Vi kan sælge nogle ting herover, hvis vi ikke vil have dem mere. Men jeg tænker, vi gerne vil have... jeg tror gerne, vi vil have denne her, og vi skal simpelthen bare have en. Er der rabat? Så vi siger, okay, det er for tre, så der er rabat. Jeg skulle til at sige, det er rimelig dyrt, hvis det kun er for to, men vi køber bare en. Sådan der, og der går ikke vildt længe, så har vi egentlig også råd til denne her. Og jeg håber, at når man opgraderer dem, at så bliver de ikke kun sejre at se på, men, det var ikke det, det var den her, jeg ville klikke på. Men at de også samtidig giver mere. Og der er forsvundet et pet. Hallo, hvor er vores forsvundet pet henne? Pet, hvor er du henne? Kan de være her? Du er der. Hey du, kan du komme tilbage her? Godt så. Du kan ikke bare stikke af på den måde. Helt ærligt, det kan man da ikke. Jeg tænker, vi skal begynde at sætte tingene lidt pænere. Så jeg tror, herovre, der sætter vi det her vaskestation. Den er ret fin. Den sætter vi der. Perfekt. Wow, just getting started. Jamen, den kan være der. Og så har vi jo plads til, der faktisk en til, der kan blive vasket. En lille sød pingvin her. Så cute. Men du vil jo heroppe i. Men hvorfor vil du ikke herovre i? Den er bedre. Det er fordi, den er langt væk. Måske vi i stedet for at skulle sætte den sådan her. Prøv at se her. Vi tager den, og så sætter vi den herover. Vi sætter den tæt på. Vi roterer den lige. Så sætter vi den simpelthen herover i hjørnet. Der. Sådan der. Så er den tæt på. Så kan I godt vælge den i stedet for dem her. Men mindre vi ikke har nok til at... Jo, prøv at se her. Perfekt. Ah, hvor godt. Nå, lille gris dog. Lille søde gris. Lad os prøve at se her. Hvad skal vi mere gøre? Skal vi sætte de andre ting sådan også herovre af pænt? Det kunne vi godt. Så den der, den bliver ikke brugt lige nu, og den der bliver ikke brugt lige nu. Jeg ved, hvad man kan sælge dem for. Prøv lige at se her. Vi prøver lige at gå herhen, og så siger vi... Det hopper godt nok meget op, sådan lige ens ansigt. Sælg. Hvad får vi for det her? Det kan jeg ikke se. Lad os lige væk med den der. 30... Vi får 30 for dem. Det gider jeg ikke. Så vil jeg hellere bruge dem. Vi tager hjem igen til salonen. Og så tror jeg simpelthen, vi siger furniture, og så sætter vi det her over. Så vi skal lige være sikre på, at det vender rigtigt. Sådan der. Du kan være der.
Eller hvad, skal vi have den herover sammen med den herover? Det kunne godt være, vi skulle det. Lad os lige remove den. Og så tror jeg, vi sætter den herover. Det er bare ikke lige så pænt. Så måske, hvis den herover, wow, level up, sådan. Hvis det herover det er vaskesiden, så det derover det er styling-siden. Så tror jeg, vi sætter den. Ej, ved I hvad, vi sætter den bare her. Det er faktisk ikke sådan super vigtigt. Og så rykker vi herover. Ja, ja, fint. Jeg troede selv, den ville gå væk. Det gjorde den ikke. Vi roterer lige her og sætter den der. Og så snart, se, nu bliver den der ikke brugt mere. Så tager vi lige den. Og når den der ikke bliver brugt mere, så tager vi lige... Kom, hop ned. Hop ned. Du bliver hentet nu. Perfekt. Så tager vi lige den der. Og så sætter vi den her herover. Bum. Og vi tager den her og sætter den... Lad os se her. Det var for meget. Derover. Sådan der. Så har vi vaskeside og stylingside. Og vi har ikke nogen dekorationer eller noget som helst. Men jeg tror, at vi går hen og køber to the shop. Og så går vi ind og køber... Denne her, for den har vi råd til lige om et øjeblik. Nej, det er ikke den, vi vil have. Det er den her, vi vil have. Og den har vi råd til lige om et øjeblik. Okay, vi har faktisk ikke engang helt råd til den, men jeg kan se, der er et kæledyr, der er forsvundet, så vi bliver simpelthen nødt til at finde den. Og den render rundt herover og gemmer sig. Sådan der. Perfekt. Og så kan vi tage tilbage til shoppen, og nu har vi råd til den. Sådan der. Så køber vi den her, og bare en enkelt tak. Og så hopper vi tilbage til shoppen. Til salonen. Sådan der. Og vi tager lige det der kæledyr, der var der. Og så siger vi lige furniture, og så tager vi denne her og sætter den. Den skal lige roteres, og så sætter vi den der. Perfekt. Amen, altså, hvor er her fint. Hej med dig, Annibelle. Hej så. Amen, altså, lige nu der kører det bare mega godt. Der er selvfølgelig lige et pet, der er forsvundet. Og jeg ved ikke, hvad der sker, hvis ikke man finder dem. Men jeg har simpelthen fået seere på besøg, og nogle af dem har mit merch på. Det er ikke mit rigtige merch. Det er mit Roblox merch, som man kan købe for, jeg tror, det er 8. Så hej alle sammen. Det går rimelig godt for den her salon lige nu, så jeg tror måske faktisk bare, jeg vil stå og være lidt AFK, indtil vi har tjent nogle penge, så kan vi købe nogle flere ting. Og flere. Hvad koster det næste staff egentlig? Vi har næsten råd til en til staff, og vi har lige nu 2 af hver, men vi har 3 steder. Så når vi har 800, så køber vi lige et staff til, og når vi så har 800 igen, så køber vi 1 til staff, og så tror jeg simpelthen bare lige, at jeg lader spillet køre lidt, så vi kan tjene nogle penge. Okay, alle sammen, så er jeg tilbage. Jeg har været AFK i måske sådan godt og vel 3 kvarter eller en halv time, og der er nogen, der har skubbet mig i vandet fra min salon herinde. Der er min salon, ikke? Jo, godt nok. Og vi har hjulpet 329 gæster, eller ja, kunder, og vi har knap og nap 30.000, så jeg synes egentlig, at vi har rimelig mange penge til at kunne tage hen og shoppe for, så lad os prøve at se. Jeg synes i hvert fald, at vi skal starte med at købe nogle af dem her. De koster 10, så altså, det er næsten allerede alle pengene der. Jeg tror måske, at vi hellere vil have nogle af dem her, men i hvert fald, så skal vi have noget pynt, eller hvad man siger, nogle dekorationer, og så kan vi se, hvilke nogle af dem vi har råd til bagefter. Så lad os lige prøve sådan en. Jeg vil bare gerne have en enkelt, det er fint. Og måske også sådan nogle her. Det er altså også super flot. Dem tager vi også lige. Nu har vi masser og masser af penge at shoppe for, så det er mega godt. Lad os lige prøve at se. Der er altså også herovre bogreoler. Men nu køber vi jo lige den der bogreol. Jeg tænker ikke, vi har brug for flere. Jo, vi kan måske godt. Skal vi? Jo, vi køber den. Den er lidt dyr, men vi køber den. Så har vi det her sæt herovre, som er ret fint. Men det her, det er altså også rimelig sødt. Jeg tror godt, jeg kan lide det her sæt, så det køber vi. Og der er faktisk ikke noget mængderabat. Vi køber bare... Det er lidt dumt at gå hen og købe den der også. Men jeg vil gerne sætte det, som det er her. Får man den der ovenpå med? Det tror jeg, man gør. Jeg tror, man får blomsten med. Okay, så det her... Det tror jeg bliver rigtig godt. Lad os lige prøve at tage hen og kigge, hvad der er her. Der er nogle gulvtæpper. Det tror jeg også gerne, vi vil have. Vi tager det her gulvtæppe til indgangen. Og så har vi noget legetøj her. Og vi køber det her. Og vi køber den der. Det her, det tænker jeg måske ikke, vi behøver. Men denne her vil vi gerne have. Det er sådan en check-out-disk. Den tænker jeg godt, vi vil have. Og så har vi ting herovre, hvor... den koster penge. Det er ellers. Nå, vens. Det er til tips. Jeg troede, det var små planter. Og så er der andre ting her. Alt det der, det koster. Og det samme her. 9 millioner. Hold nu op. Ej, hvor er den her sød. Det er sådan en lille butik. Hvor er den cute, men den koster altså 700.000. Det er godt nok mange. Det har vi ikke lige råd til. Vi har egentlig råd til at købe den her dyre. Og den her dyre. Og så har vi stadig lidt tilbage. Så måske vi faktisk skulle gøre det. Jeg tror, vi køber sådan en her.
Og så køber vi sådan en her. Og så har vi 6.000 tilbage. Skal vi have en lampe? Vi kunne godt købe en fin lampe. Sådan en der. Og måske en til. Så har vi 5.000 tilbage. Så det er stadig en del. Vi har egentlig alt det, der skal være her. Medmindre vi vil have mere af det. Måske vi faktisk vil have et til af de her sæt. Hej med jer, venner. Okay, måske vi faktisk skal bruge nogle af vores penge på det, der er her. Jeg ved godt, at vi ikke har råd til dem her igen, men vi har råd til dem her. Så vi køber der, og vi køber der, og vi har faktisk råd til en til, og til en til. Og nu burde vi måske også købe noget staff. Det har vi ikke sådan super mange penge til, men vi har det råd til Sam og til Tyson. Og så har vi simpelthen ikke flere penge. Det er rush hour, så lad os tage tilbage til vores salon. Og få sat nogle møbler og nogle dekorationer. Nu tænker jeg altså, det er rush hour, så jeg vil ikke fjerne dem her. Men jeg tænker, at vi skal have sat tingene egentlig ret godt. Så jeg tror, hvis nu vi sætter den her herover. Jeg ved godt, at så rykker vi den lidt væk fra det, vi snakkede om, der rigtigt var der, hvor man skulle vaske. Men hvis nu vi sætter den der. Hey, vi har fået en etstjernet. Okay, og så tror jeg simpelthen, så snart den der lige er færdig, så fjerner vi den. Og til gengæld, så kan vi tage den der nu. Super godt. Rush hour er egentlig færdig. Ej, se, vi har fået fjernet vores stjerne. Det er okay. Vi sætter den der. Nu har vi en til stjerne igen. Den der, den er væk. Så lad os sige remove. Ej, den blev sur, fordi jeg fjernede den lige, når de skulle til at bruge den. Det kan jeg godt forstå. Men nu sætter vi den her. Det her. Sådan, og så skynder vi os lige at fjerne den der. Og så kan det godt være, at der er lige en, der bliver sur. Men det er okay. Vi sætter den her. Perfekt, så prøv lige at se. Så har vi hele vejen hen her. Og så har vi denne her også, som er den nye. Mega fint. Og så tror jeg simpelthen, hvis vi lige tager og siger, fjerner den der. Og sætter den her over. Så den passer til. Hvor skal vi sætte den? Vi sætter den her. Men skal vi vende den om? Ja, vi vender den om. Vi gør sådan der, og så går vi hen, og så tager vi, så snart den her lige er færdig. Ja, den er færdig nu, så skal den bare lige blive hentet. Sådan der. Perfekt. Way, og vi levelede op. Dejligt. Vi tager den her, og den er vendt rigtigt. Vi sætter den der. Sådan der. Og så har vi, den blev så lige taget, men vi har åbenbart købt flere af dem her. Men mangler jeg at fjerne en? Nej, jeg er lidt forvirret lige nu. Vi har den der, men vi har også denne her, og vi har også denne her. Så vi bliver næsten nødt til at købe en til af dem her, for det passer jo. Så jeg tror måske lige, vi fjerner den der. Og den sætter vi så helt hen i hjørnet her. Og så kan vi lige fjerne den der. Ja, sådan. Og den her sætter vi her. Og så bliver vi nødt til at købe sådan en her til. Vi har allerede råd til den, så det er super godt. Og så sætter vi den her her. Sådan der. Super godt. Og så løber jeg altså lige hen, eller jeg løber ikke. Vi klikker der, og vi fjerner lige den her. Og så skynder vi os altså lige at købe sådan en til. Bum, vi tager bare lige en. Og så tilbage til salonen. Og klikker furniture, og så tager vi den her. Altså vi har bare en virkelig, virkelig flot salon lige nu, synes jeg. Og se, hvordan det kører. Og så har vi alle vores dekorationer. Og dem tænker jeg, vi sætter herhen. Så hvis nu vi sætter denne her. Super fint. Og så sætter vi den der. Der med den her foran skal den stå. Ja, den skal stå rimelig tæt på, skal den ikke? Sådan der. Og sådan der. Prøv lige at se, hvor fint det bliver. Og så tror jeg, vi sætter. Hvor skal vi sætte det her? Det tror jeg måske, vi sætter sådan. Det er jo ting, der egentlig skal bruges herover, så det giver ikke nogen mening at sætte det hen i venteværelset. Og så alligevel måske lidt. Men det kan være, vi skal sætte nogle af de andre ting først. Vi skal sætte den her cash register. Den tror jeg, vi sætter. Ja, sådan der. Så kan folk gå herhen og betale. Det er super godt. Og hvad skal vi så mere have? Vi skal selvfølgelig have den her, som skal være lige ved indgangen. Den skal være der, og det bliver mega godt. Og så har vi nogle lamper, som jeg ikke lige ved, hvor jeg skal sætte hen. Men jeg tror gerne, jeg vil have en sammen med bordet og stolene her. Og så vil jeg måske gerne have en hen ved nogle af de ting, vi sætter ellers. Jeg tror, dem sætter vi sådan lidt midt i det hele. Sådan der, og sådan der. Ja, prøv at se, så kan man nemlig komme hen, og så kan man lige kigge over, hvad vil jeg gerne have. Det er super fint. Og så tror jeg, vi sætter en bogreol herover. Måske jeg skal have et til sæt af dem her, som jeg også snakkede om. Det tror jeg gerne, jeg vil have. Det kan så stå her. Og det vil sige 1, 2, 3, 4, 5 måske, men hvis vi siger 1, der er kun en her, ikke? 1, 2, 3, 4.
Så hvis vi siger, ja, det tror jeg, 1, 2, 3, lad os se, 1, 2, 3, 4, kan den stå? Det kan den godt, så tror jeg godt lige, det der kan være der. Og så tror jeg simpelthen, at vi sætter det her herover, sådan lidt i hjørnet. Det tror jeg egentlig er fint. Det gør vi sådan der, fordi så skal de ikke gå super langt for at nå det. Og så har vi ikke flere ting her, men jeg vil altså lige hen og købe nogle flere af det her. Så er det simpelthen købt, og vi kan sætte det lige her, som var det, jeg gerne ville. Der og her og der. Faktisk tror jeg, vi har sat det lidt for langt, har vi ikke? Jeg tror, vi har sat det for langt hen, men det gør ikke noget. Jeg synes ikke, det gør noget, vi skjuler den her. Den kan jeg faktisk ikke så godt lide. Så vi sætter den der. Åh, der er en forsvunden pet herude, som ikke er særlig forsvunden, fordi den er jo lige her. Så det kan vi godt nå. Vi fjerner lige den der. Nå, din lille hund. Kom her. Sådan der. Så er du hjemme igen. Og så tror jeg egentlig, vores salon er rimelig tæt på at være færdig. Jeg synes altså, den er blevet ret fin. Jeg kunne godt tænke mig flere af de her mega dyre nogen. Men igen, de er mega dyre. Så jeg tror hellere, jeg vil bruge penge på noget staff. Jeg tror, vi køber Rød her, hedder hun. Og vi køber Julius. Og så har vi ikke råd til at købe flere lige nu. Men venner, det bliver det for dagens episode. Jeg håber virkelig, I synes, det her det var hyggeligt og sjovt. Jeg synes, at vores pet tycoon her blev ret fint til sidst. Jeg håber som sagt, I kunne lide, hvad I så. Så husk meget gerne at smide videoen et like. Det vil gøre mig mega glad. Husk også meget gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg virkelig, vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.